Hej igen. Så i sidste video så vi på molekylers egenskaber og det her med, at de kan antage tre forskellige tilstandsformer. Vi snakkede også om, at overgangen fra en tilstandsform til den næste, den var afgjort ved molekylernes smelte- og kogepunkter. Og vi snakkede om, at det, der bestemte niveauet for smelte- og kogepunkter, det var styrken af de intermolekylære kræfter. I den her video, der skal vi så prøve at forstå, hvorfor forskellige molekyler har forskellige styrke af deres intermolekylære kræfter. Og for at kunne forstå, hvorfor den her styrke af de intermolekylære kræfter den varierer, jamen så bliver vi nødt til at se på begrebet elektronegativitet. Og inden vi gør det, så repeterer vi lige det her med de tre tilstandsformer for molekyler. I sidste video så vi på molekylers tilstandsformer. Vi snakkede om, at der var tre tilstandsformer, som molekyler kunne have. De kunne have fast, hvor molekylerne sidder i et molekylgitter, et ordentligt molekylegitter. Det kan være en væske, hvor der er mere uorden imellem molekylerne. Og så kan det være en gasform, hvor molekylerne er helt adskilt fra hinanden. Hvis man tager en bestemt temperatur, f.eks. stuetemperatur, så det, der afgør, hvilken tilstandsform molekylerne er på, fast, flydende eller gas, det er de intermolekylære kræfter. Altså de kræfter, der binder molekylerne sammen. Jo stærkere kræfterne er, jo højere er smelte- og kogepunkt for molekylerne. Og vi så på et eksempel for ammoniak, og vi så på vand. Vi kan se, at vand har højere smelte- og kogepunkter end ammoniak. Derfor er de intermolekylære kræfter stærkere mellem vandmolekyler end mellem ammoniakmolekyler. For at forstå, hvad der bestemmer styrken af intermolekylære kræfter, så skal vi se på et nyt begreb, elektronegativitet. Og før vi når dertil, så skal vi lige repetere det her med den kovalente binding. Så den kovalente binding, den består af to elektroner, som deles mellem to atomer. Vi har set, hvordan elektronernes sandsynlighedsskyer, de kan overlappe hinanden, og så kommer der et område med stor negativ ladning imellem de positivt ladede atomkerner, og det er det, der bringer, der laver den kovalente binding. Men det er ikke altid, at de her to elektroner, de deles ligeligt. Nogle gange så er elektronerne, de skævt fordelt omkring de to grundstoffer. Og vi kan tydeligt se her, at der er meget større sandsynlighed for at støde på en elektron herovre, der er simpelthen mere mørkt område, end der er omkring hydrogenatomet. Det, der afgør, hvor elektronen befinder sig mest, det er grundstoffernes eller atomernes tiltrækningsevne til de her elektroner. Og det er atomernes evne til at tiltrække elektroner, som vi kalder for elektronegativitet. Så med andre ord, elektronegativitet er atomernes evne til at tiltrække de fælles elektroner. Jo mere elektronegativt et grundstof er, desto bedre er det til at hive de fælles elektroner til sig. I den her figur, der også findes i bogen, der kan vi se en liste over hovedgruppernes elektronegativitet. Den måde, den skal læses på, det er, at man finder grundstofferne her. Vi kan se første hovedgruppe, og så periodenummeret henad, anden periode her, anden hovedgruppe, tredje og så fjerde og så videre. Hvis vi for eksempel er interesseret i at finde ud af, hvad carbons elektronegativitet er, så finder vi carbon her i fjerde hovedgruppe, anden periode, og så kan vi se, at den er på cirka 2,5. Oxygens, den ligger herude, og den er på 3,5. Og vi kan se, at det mest elektronegative grundstof, det er fluor med en elektronegativitet på 4. Vi kan også se, at det mindst elektronegative, det er cesium fra første hovedgruppe, og det har en elektronegativitet på omkring 0,7. Det giver også meget god mening, når vi nu ved, at metallerne i første hovedgruppe, de vil egentlig gerne af med deres elektron i deres yderste skal, mens at fluor og de andre i syvende hovedgruppe,
de rigtig gerne vil have elektronen, så giver den her fordeling jo meget god mening. Så når man skal se på bindingspolaritet, så skal man først se på forskellen mellem elektronegativitet imellem de to atomer, for det forklarer nemlig, hvordan er elektronerne fordelt mellem de to atomer. Så lad os se på et eksempel. Hvis vi har dihydrogen, her er en model af dihydrogen, som vi kender den, og vi kan se, at det ser ud som om elektronerne er ligeligt fordelt mellem de to atomkerner. Hvis vi ser i skemaet hernede, så kan vi se, at hydrogen det har en elektronegativitet på ca. 2,1. Og hvis vi skal se på forskellen i elektronegativitet mellem de to hydrogenatomer, så beregner vi forskellen. Delta, det står for forskellen, En, elektronegativitet. Forskellen i elektronegativitet, det er så 2,1 minus 2,1, og det giver så selvfølgelig et stort rundt 0. Så de to hydrogenatomer, de trækker lige meget i de fælles elektroner, og vi snakker om, at vi har en ren kovalent binding. Vi kan illustrere det med den lille sjove tegning her, at de to hydrogenatomer, de er lige stærke, så elektronerne befinder sig lige imellem de to hydrogenkerner. Et andet eksempel, det kunne være hydrogenklorid. Her der kan vi se, at vi har en skæv elektronfordeling imellem de to grundstoffer. Og hvis vi prøver at lave en beregning, så kan vi se, at hydrogen det har som sagt en elektronegativitet på 2,1, mens den er 3,0 for klor. Hvis vi skal lave regnestykket, så ser vi, at forskellen i elektronegativitet, 3,0 minus 2,1, er 0,9. Det giver os det, vi kalder for en polær kovalent binding. Der er altså en forskel i ladningsfordelingen omkring de to atomkerner, og det markerer vi med sådan et lille delta plus for hydrogenkernen, fordi den har en delvis positiv ladning. Den mangler sin elektron en del af tiden, og delta minus for kloratomet, fordi den har en delvis negativ ladning. Den har de fælles elektroner det meste af tiden. En lille sjov tegning. Vi kan se, at klor er meget stærkere end hydrogen, så elektronerne befinder sig tættest på kloratomet, og derfor så har den en delvis negativ ladning. Her der ser vi en tabel, der viser, hvordan elektronerne fordeler sig, og hvordan man kan finde ud af, om en binding er en ren kovalent binding eller en polær kovalent binding. Så hvis forskellen i elektronegativitet den er mellem 0 og 1,5, så siger vi, at bindingen er upolær. Det er en upolær kovalent binding. Og som vi kan se, så er det mellem to ikke-metaller, at sådan nogle upolære kovalente bindinger finder sted. Et andet eksempel, hvis forskellen i elektronegativitet er mellem 0,5 og 1,8, så har vi en polær kovalent binding. Og det markerer vi som vist før med et lille delta plus over den, der har mistet sine elektroner, den, der har mindst elektronegativitet, og et delta minus ved den, der har højst elektronegativitet. Hvis der bliver for stor forskel i elektronegativitet over 1,8 for eksempel, jamen så har det ene grundstof det har fuldstændig mistet sin elektron, og det andet har fuldstændig optaget den. Det var det, vi så, når det var et metal og et ikke-metal, der reagerede med hinanden, for eksempel natriumklorid, og så har vi en ionbinding. Så nu har vi set på, hvordan vi beregner en bindingspolaritet. Nogle små molekyler, dihydrogen og hydrogenklorid, indeholder kun én binding, og vi kan se, at når bindingen er polær, så må molekylet også være polært. Men der er også nogle molekyler, de fleste, de indeholder mere end én binding. Og når man skal finde ud af, om et molekyle er polært, så skal man så ind og se på hver enkelt bindingspolaritet. Og så ser man så på summen af bindingernes polaritet for at afgøre, om molekylet er polært. Lad os se på et eksempel. Så et vandmolekyle,
der har vi to bindinger, og begge bindinger er mellem hydrogen og oxygen. Og som vi har set, så har hydrogen en elektronegativitet på 2,1, mens oxygen har en elektronegativitet på 3,5. Hvis vi beregner forskellen i elektronegativitet, så kan vi se, at den er 1,4. Og som vi så på skemaet før, så er det en polær binding, en polær kovalent binding. Så det kunne for eksempel være beregningen for den ene binding her. Vi laver et delta minus ved oxygen, fordi det er det grundstof, der er mest elektronegativt af de to, og derfor så trækker det mest i de fælles elektroner, og delta plus ved hydrogen. Så den her binding er altså polær. Vi kan lave samme beregning for den anden binding og se, at det er det samme resultat. Så hydrogenerne, de er altså positive, mens oxygen er negativt ladet. Og det betyder, at der samlet set er en delvis negativ ladning omkring oxygen, mens der i området omkring hydrogenatomerne er en delvis positiv ladning. Vandmolekylet er altså polært med den her konfiguration. Et polært molekyl. Et andet eksempel, vi kan se på, CO2. Her der kan vi se, at carbon har en elektronegativitet på 2,5, mens oxygen har på 3,5. Forskellen i elektronegativitet er altså 1,0. Og som vi så på skemaet på forrige slide, så er en forskel i elektronegativitet på 1,0 en polær kovalent binding. Men hvis vi ser på selve molekylets CO2, så kan vi se, at det er et lineært molekyl. Oxygen har den højeste elektronegativitet, derfor så er det det, der er delvist negativt. Og det samme med det andet kovalente binding, der får vi også, at der er delvist negativ ladning på oxygen. Og de positive ladninger, de ligger så inde på carbon i midten. Men fordi tyngdepunktet for de negative ladninger og tyngdepunktet for de positive ladninger, de ligger begge to inde i midten af molekylet, inde omkring carbonatomet, men så udligner de hinanden, og det betyder rent faktisk, at fordi der er den her symmetri i CO2, så er CO2 et upolært molekyle, også selvom at bindingerne er forholdsvis polære. Så nu har vi set på, hvordan man kan afgøre, om et molekyle er polært eller upolært. Og i den forbindelse så har vi en tommelfingerregel, som siger, at stoffer, som ligner hinanden, kan opløses i hinanden. Polære stoffer kan altså opløses i polære opløsningsmidler, mens upolære stoffer kan opløses i upolære opløsningsmidler. Et eksempel her, det kunne være blandingen mellem heptan og vand. Så heptan, C7H16, det er et upolært molekyle. Vi kan gå ind og beregne, at forskellen i elektronegativitet mellem carbon og hydrogen, den er 0,4, og fordi der er en vis symmetri i molekylet, så er det et meget upolært molekyle, heptan. Mens vi har beregnet tidligere, at vand det er et polært molekyle. Så hvis vi kigger på vores tommelfingerregel, så skulle to polære stoffer kunne opløses eller blandes med hinanden, mens to upolære stoffer skulle kunne opløses eller blandes med hinanden. Men et polært og et upolært molekyle, de kan ikke blandes med hinanden. Og derfor så vil de lave to lag, hvis vi stopper dem ned i det samme bæger. Et eksempel det kunne være en blanding mellem heptan her og vand her. Der vil der blive dannet to lag, og det viser jeg mere om i timen. Så